Solisten vandt det danske Melodi Grand Prix i 1983 med titlen Kloden, drejer. Det var i München, hun var for at repræsentere Danmark ved Eurovisionsfinalen. I de her tider arbejder hun mest i Tyskland sammen med Bernie Paul, og det er blevet til 3 singleplader og ikke mindre end 22 tv-shows. Men mine damer og herrer, som hun stadigvæk kalder sig herhjemme, Gry med titlen Endnu en nat. Sang, Per Mejlstrups melodi og Kjell Heiks tekst til Endnu en nat, og den var arrangeret af Wolfgang Käfer, om hvem vi skal sige mere senere. Med sig på scenen havde Gry Per Mejlstrup på keyboards, og Vivi Jacobsen bas, Jørgen Larsen på